kastet ud i det. Åh, oh, nej, nej, åh, oh, oh. Jeg nåede lige at tage støvlerne på. Jeg havde helt glemt, at jeg ikke havde mine damer på her. Og mine vinger. Jeg hoppede bare ud over. Ho, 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 og glædelig jul allesammen. Det er i dag den 24. december. Det er mig, Versinger, med endnu en episode herinde fra Vanilla Pondus-serveren. Jeg står her på Sakkes klassiske start- og afslutningssted. Jeg er ret sikker på, at han bruger det i hvert fald til de to ting. Og der er pyntet godt op. Sakkes klovn har fået juleskæg på og julehat. Eller okay, den fik først nissehue på, og så fik den nissehat. Og så har mit tårn fået en masse nissehuer på, så det vil stå ud til. Og så tror jeg faktisk ikke rigtigt, der er blevet pyntet mere. Det er dem af jer, som er lynhurtige og har set alle Pondus-episoder. I kan allerede nu se, Versinger, hvor julestjernen op på toppen af dit tårn? Sakke, han sagde til mig, jeg synes faktisk ikke, den er så pæn, den der. Den må du godt fjerne igen. Så den har vi fjernet, plus at den spærrede også for 2 beacons, hvilket var en lille smule træls. Men jeg tænker, at vi sådan set bare skal kaste os ud i, at det, vi skal lave i dag. Fordi hernede bag mig, som I kan se, og som I kan se rundt omkring basen, der er ikke sådan noget super meget julestemning. Eller jo, der er lidt julestemning, men der er ikke super meget jul. Og vi har ikke noget juletræ eller nogen julegaver. Det skal vi have gjort noget ved. Vi skal i dag have samlet julegaver ind til alle inde på Pondus. Men først skal vi i hvert fald have bygget os et juletræ. Så jeg tænker, at vi bare skal kaste os ud i det. Åh, oh, nej, nej, åh, oh, åh, oh, oh. Jeg nåede lige at tage støvlerne på. Jeg havde helt glemt, at jeg ikke havde mine damer på her. Og mine vinger. Jeg hoppede bare ud over. Okay. Nu, hvis vi lige lad os lige få spist op sådan her, så vi får vores fulde liv. Men der er kommet julepynt, og der er også kommet julekugler under mit tårn her i hvert fald. Det får lov til at hænge vinteren over. Og vi skal i dag have bygget et juletræ, som det var, jeg sagde. Men det er jo ikke, altså, man kan jo sige, der er i hvert fald den Kovatess herovre. Serverens isdronning, eller i hvert fald dronning, eller Kovatess, har bygget sig et rigtig, rigtig snelandskab herovre. Det er blevet rigtig, rigtig pænt. Og jeg har sikkert set det alt sammen, men der er en ting, jeg lagde mærke til. Prøv lige at se her. Prøv at se det her. Det ser altså flot ud, det han har fået bygget her. Den her mur, han for at holde alle creepersne ude. Ja, jeg så godt, der var en creeper deroppe. Han er ikke blevet holdt ude, kan jeg lige. Jeg rydder lige op for dig, Kova. Øj, vi ramte den på første slag. Oh, nu forsvandt den. Døde den ikke? Det tror jeg ikke, den går. What? Der står også en ko deroppe. Og en ting, jeg lagde mærke til, det er hans flotte mur her. Det der mønster, det synes jeg er rigtig pænt. Men den her, den er rigtig flot bygget. Og det er en rigtig, rigtig flot detalje, han har lavet med det her acacia wood. Og hvordan den her, den går op i en spids på den her måde. Men jeg ved ikke, om han har tænkt sig at ændre det her til bagefter, når det bliver en anden sæson måske. Og så laver han sådan en forårstema herinde i stedet for. Man kan se, at han har stadig sit overskæg på. Eller hvad han har tænkt sig. Eller om han måske har tænkt sig, at der skal være et snelandskab af en art her på Pondus-serveren. Det er der i hvert fald også mulighed for, så længe han at det ikke begynder at sprede sig og smitte os andre. Men altså, hvis vi tager herhen, hvor det er, at det er min plan, at der skal bygges et stort, flot juletræ og juleområde her, så kan I se kisten lige bag mig. Fordi på livestream, og jeg kan lige pointere allerede nu, jeg livestreamer hver mandag og onsdag fra klokken 19 af inde på twitch.tv/versinger. Så hvis I gerne ser med, så skal I huske at hoppe derind og så følge mig derinde. Men som I kan se, kisten lige bag mig er ikke en gave. Fordi når det bliver lige op til jul, jeg kan ikke huske, om det er den 23. eller 24. så bliver alle kister, de bliver til julepakker. Men det er det ikke blevet nu, fordi at i dag er faktisk ikke den 24. december. Jo, videoen kommer ud den 24. december, hvilket er i dag. Men det er i dag. Jeg kan ikke engang huske, hvad dato det er i dag. Men uanset hvad, så er det derfor, at den her ikke er en gavepakke. Men jeg har samlet nogle ting ind, og det gjorde på livestream. Og de her ting skal vi simpelthen bruge til at lave vores juletræ. Det kommer til at være her. Det skal være en stor cirkel omringet af hø. Og så skal der være sne ind i. Og så skal der være et stort, flot juletræ, hvor det er alle fra Pondus kan lægge deres gaver, hvis de har lyst til at give gaver, men de kan i hvert fald hente en gave fra Versinger, fordi jeg har tænkt mig at give hver enkelt evig en af dem en julegave. Og ved I hvad? Hvis det er, I ser den her på juleaften, eller hvis I ser den bagefter, må I meget gerne skrive enten hvad det er, I får i julegave, eller også hvad I ønsker jer allermest. Så kan I lige skrive, jeg har fået en kæmpe racerbane. Ej, jeg ved ikke, om I ønsker en ren. Jeg har fået en drone. Jeg ønsker mig en drone, og så har jeg fået en drone. Det ved jeg, det er der sikkert rigtig mange, der ønsker. Der er nok ikke nogen af jer, der ønsker, at jeg er fedt, jeg spinner os. Hvad koster de? 20 nu, eller sådan noget. Og så kan I kan også skrive, jeg ønsker mig en drone, hvis det er, I ønsker jer en drone. Jeg ved i hvert fald,
Jeg kan ikke engang huske, hvad mit største ønske er lige nu. Mit største ønske er, at I får en rigtig, rigtig god jul. Men skal vi ikke bare kaste os ud i og få bygget det her? Det tænker jeg i hvert fald er noget af det, der vil være en rigtig god juleidé. Kommet julelys på, og så skal vi naturligvis sidst, men ikke mindst, have julestjernen op på toppen. Og den har jeg simpelthen valgt, skal være ud af glowstone. Er I klar? Er I klar? Er I klar? 3, 2, 1. Boop! Jeg tror muligvis lige, at vi gør den lidt. Vi skal lige se, det kan godt være, at jeg beslutter mig for, at det faktisk ligger pænt. Hvordan kommer jeg nu op her? Har jeg ikke noget? Jeg har ikke engang... Jo, jeg har lige lidt stilas her, jeg kan bruge. Hvad synes I egentlig om træet her? Ellers... ja, sådan der. Jeg synes faktisk, det blev udmærket, det her med juletræet. Hvad synes I ellers om træet? Jeg havde oprindeligt tænkt mig, at der også skulle være sådan en guirlanderum rundt om. Så kunne man bruge cobweb til den guirlande rundt om træet. Men jeg kunne simpelthen ikke finde noget cobweb. Så vi bliver nødt til at nøjes med med de her julekugler og sådan noget. Så jeg synes i hvert fald, det blev rigtig, rigtig pænt. Og jeg håber også, at I kan lide det. Og nu skal vi i gang med at finde ud af, hvad folkene de skal have i gaver. Og med hjælp fra mine kære seere på livestreamen, så fandt vi ud af, hvilke gaver det var, at vi skulle give til folk. Og I var rigtig gode til det. I kom med rigtig mange gode forslag. Der var nogen, der sagde, at jeg bare skulle give kul til alle sammen. Fordi her, jeg havde nogle ballader med jer. Men jeg, ved hjælp af de idéer, som I kom med, fik jeg faktisk nogle rigtig gode idéer. Og det udviklede sig så, i hvert fald, jeg har fundet frem til den allerførste person, som er Fondok. Og jeg tænker, Fondoks gave fra Værsinger skal stå lige der. Der skal den stå, og det er simpelthen... Tillad mig forklare. Til at starte med har han en masse hunde. Så han har de her hundekødben. Sådan der. Det er hundekødben, som I kan se her. Og så er der enderpølser, fordi han har de der enderpearls, som det er at eller de der små endermites, som spiser enderpølser. Og de spiser naturligvis også churros og popcorn. Og sidst men ikke mindst skal der også være noget til Fondok. Men Fondok, han er vegetar, så der er noget tofu her i hver af de her. Det er naturligvis 100% tofu. Der er intet kød i, til når det er en vegetar. Og nu kommer jeg faktisk lige i tanke om to andre ting, jeg har helt glemt til Fondok, som han bliver rigtig, rigtig glad for at få. Og det var herinde. Et af pralde lytrevinger. Fondok, han er nemlig så uheldig, at han, jeg tror, han har mistet sine lytrevinger sådan 4-5 gange eller sådan noget. Jeg har sagt til ham hver gang, Fondok, du går bare op og tager et par her. Men nu kommer vi ham i forkøbet, og så til at starte med, så gør vi sådan her. Blod. Ja, det er bare blod det her. Og han tænker sikkert, hvad skal man bruge blod til? Hvad skal man bruge blod til? Det er simpelthen, at hans heste, han fik jo en hel masse af de der, da jeg prankede ham, der fik han en hel masse af de der skeletheste. Og de spiser simpelthen det her blod. Ja, det er vampyrheste. I kan selv spørge Grip. Han havde en vampyrhest nede i sin stald dernede, som endte med at blive til en rigtig hest, fordi han fodrer den simpelthen sådan noget blod her. I kan bare se det Grips video, hvis I ikke tror på. Men... det kan han så fodre den. Så kan det være, at måske en bliver til en almindelig hest. Men så er der så et par elytre her. Og de her elytre her, de skal naturligvis sidde så til Kova. Så er der sådan en omgang elytrevinger her. Så hvis han nogensinde mister dem igen, så er der i hvert fald rig mulighed for, at han kan gøre det. Jeg burde måske have puttet noget mending og noget unbreaking på. Men det tror jeg, vi springer over for den her gang. Jeg tænker faktisk, at hvis vi nu lige splitter de her op her, ikke? Så har vi de her to i hver side, og så kan vi splitte de her op i fire, så er det rigtig pænt opstillet. Utroligt også, jeg var faktisk lige ved at glemme det. Selvfølgelig skal vi da have lavet en bog med en lille hilsen i, og jeg har lavet den her glædelig jul FD, som står for Fondok til ham. Og skal vi ikke lige have læst, hvad der er i den her? Der står, kære Fondok, glædelig jul.
her er nogle gaver fra mig, Værsinger, til dig, Fondok, mit yndlingsmedlem af Pondus. Kødben er til dine kære søde hunde. Enderpølserne og Chorus Popcorn er til dine endermites. Og blodet er til dine vampyr-skelet-heste. Se Grips video med, hvordan du laver dem til almindelige heste ved at give blod. Sidst, men ikke mindst, så mister du hele tiden dine ting, så derfor har du fået et par sprit nye vinger, som du sikkert bliver rigtig glad for. Når alt det er sagt, så ønskes du glædelig jul og godt nytår. De bedste hilsener, Værsinger. Og det for Fondok så lige her. Jeg, lige nu, hvor det er, at jeg lige kigger hernede i, så kommer jeg selvfølgelig i tanke om, der også var de her, hvad hedder de, tofu her imellem. Og, og ja, dem tænker han sig så højst sandsynligt frem til. Så der er i hvert fald en bog til Fondok, og nu skal vi så finde den næste gave. Og nu er endnu en gave så klar. Den her gave, den er til Kova. Og som I måske kan høre her ved siden af mig, der puster, frønser og bliver mude. Tre styks køer. Og hver især af køerne hedder Sup til Kova. Det er en lille joke, vi har. Men prøv lige at se her, mand. Grunden til, at jeg lige spadrer mig inden her. Det var fordi, at det bliver... Prøv lige at se. Det, jeg tror ikke, det bliver hvid jul her. På Pondus, når det, især ikke når det regner sådan her. Jeg håber lidt, det er nat, så jeg kan få lov til. Jeg tror faktisk, det er nat, så jeg kan komme op til at sove. For der er ikke noget værre end at optage i regn, synes jeg i hvert fald. Jeg synes lige, at kassen her, den skal være lidt mere firkantet her. Og jeg håber ikke, at jeg jeg fylder for meget med den her gave. For den fylder en hel del, og det er næsten lige før, vi skulle have udvidet det her område her. Men jeg tror, at jeg prøver nogenlunde at holde alle mine gaver herovre, sådan så at de andre, de kan få lov til at sætte dem der og der og der. Og der. Hvis de giver gaver, vel at mærke. Det gør ikke noget, hvis man ikke giver gaver herinde, men jeg synes bare, det er så hyggeligt at give gaver. Det er nok noget af det, jeg elsker allermest ved jul, det er at give en gave til folk, som de har ønsket sig, og gøre dem glade, og så... Ja, jeg synes bare, det er rigtig rart at så give gaver. Men lad os lige hoppe op i sengen her. Og se, om vi kan få lov til at sove, så vi kan komme i gang med den næste gave til vores kære Pondus-medlemmer. Og Kova skal naturligvis heller ikke snydes for en bog. Jeg har en bog her, der hedder God Jul, for der kunne ikke stå Glædelig Jul. Og ellers så er der bare stået Glædelig Jul Kov. Og det er sådan, altså, han har allerede forkortet sin navn til Kovates, så han nu også skal tage Kov, det bliver det endnu kortere. Nu skal du lige flytte dig her, Sop. Nu skal lige flytte, og så Kova, du bliver stående der. Kan jeg ikke få lov til at sætte ind? Nej, Kov! Nej, du skal ud! Nej! Og har jeg leadsene på? Jeg har ikke engang leadsene på mig! Okay, det her, det kan komme til at gå fuldstændig galt. Hvis Sop til Kova, de stikker af, så går det fuldstændig ind med dig. Den her Kov, den er godt nok, det er en stadig god. Nej, Sop, du bliver inde. Gør ligesom til. Hvorfor kan I ikke gøre ligesom til? Jeg sætter en blok der. Bum! Der er ingen af jer, der kommer ud nu. Nu er der ingen af jer, der kommer ud. Sådan, ind med jer igen. Okay, nu er det nok meget godt. Jeg sætter den der. Sådan. Så får han den her bog. Vi skal også lige have læst, hvad det er, der står i den. Inden jeg går fuldstændig galt med de her køer. Okay, det der står. Kære Kova, glædelig jul. Her er et par gaver til dig, Kova, mit yndlingsmedlem af Pondus. Jeg håber, køerne falder i din smag, og at du vil passe på dem. Elske dem. Plejer... Nej, vent ind. Jeg håber, køerne falder i din smag, og du vil passe på dem. Elsker dem. Plejer dem og give... Og give, plejer dem at give glædelig jul og godt nytår. Okay, jeg tror ingen, der skulle stadig give dem et godt liv. Og ja. Nej, Sop, du skal ikke ud. De kan smage friheden. Så hvis du, I er nødt til at vente herinde. Men fik jeg ikke de der, jo, jeg har klodserne her. I er nødt til at vente herinde. Stop, jeg har lavet stedet forkert. Jeg har skrevet bum. Det er de værste køer nogensinde. Jeg kan ikke lide. Jeg kan ikke lige... Sådan der. Så. Haha. Ha. Gå nu ind med dig. Jeg har ikke lyst til at slå dig. Anyways. Jeg skal lige få de her køer på plads. Og så skal vi lige have... Jeg skriver lige bogen om. Jeg er bare nødt til at skrive den helt forfra. Og så lægger jeg mig i. Men nu ved I i hvert fald, hvad der står i den bog. Og så skal vi finde gaven til The Mission. Alle tingene til The Missions gave er nu samlet. Og jeg er klar til at lægge den ned i kisten. Og I tænker sikkert... For jeg har ikke tænkt mig at fortælle det endnu. Jeg har ikke tænkt mig at læse bogen. Jeg tænker sikkert, hvad i alverden er det, du giver ham, Værsinger? Hvad er det, du giver ham? Du giver ham 3 spand vand. Hvad skal det gøre godt for? Du giver ham nogle græsblokke, og du giver ham noget dirt, og du giver ham noget coarse dirt. Det giver jo ikke mening overhovedet. Vent, er der også sugar canes? Og nu laver jeg lige en lille smule om på det her. Og der er simpelthen også
åkander. En hel stack åkander simpelthen. Og en oak sapling. Ja, det er nemlig rigtigt. Det er det, vi giver The Mission. Der, I tænker, det er jo en gaveværsing. Men nej, jeg synes faktisk, det er en rigtig hyggelig gave. Og det er faktisk nok en af de gaver, jeg håber kommer til at bære allermest frugt. Fordi den her, det er til min gode ven, The Mission. Og lad os læse bogen, som det er, vi har tænkt os at læge Lego sammen. The Missions jul. Kære The Mission, glædelig jul. Jeg gik og tænkte på, hvad du manglede i dit liv. Og pludselig gik det op for mig. Dam Ishian. Du mangler en dam. Her er begyndelsesmaterialerne til en byg selv dam. Og et gavekort fra mig til at bygge den med dig. Til at hjælpe dig med at bygge den. Du, The Mission, mit yndlingsmedlem på Bondus. Ønskes glædelig jul og godt nytår. De bedste hilsen og værsinger, PS. Jeg sagde jo, jeg havde masser af åkander. Og det var fordi, han sagde, han skrev en kommentar sidste gang, hvor jeg ødelagde en kiste og brændte en masse åkander af, da vi fjernede en hel gravhøj her. Der sagde han, nej, ikke alle åkanderne. Og jeg sagde, vi har masser af åkander. Så den her, den lægger vi herude i siden, så han får den her julehilsen. Og som sagt, jeg håber virkelig, at han gør gro af det der gavekort, og så kommer og siger, værsinger, skal vi lave en video, hvor vi bygger dammen? Og det kunne være et lille, det vil ikke være en helt video, men i hvert fald et lille hyggeligt klip. Det håber jeg. Men nu skal vi videre til Grips gave. Og Grips julegave skal stå lige her. Der skal den stå. Og prøv lige at se, hvad det er, jeg har fået. Skaffet mig her en hel masse gribe. En hel masse gribeæg. Det er nemlig rigtigt. Grip, han har fået en hel masse gribeæg. Men det er ikke det eneste, han har fået. Fordi han har også fået sådan en her. GRIP Slayeren. Og den har Curse of Vanishing på, så det vil sige, lige så snart den her, den er opbrugt, så forsvinder den. Eller også er det, når han dør, hvis nok. En af de to ting. Det kan jeg i hvert fald ikke. Så længe han har den, så kan han bruge den, uanset hvad. Og skal vi lige læse bogen. Den lille julehilsen, som jeg har valgt at kalde Gribelig Jul. Gribelig Jul. Kære Grib. Glædelig Jul. Jeg synes, ligesom alle de kære seere, at det er synd for dig, at du sommetider bliver kaldt Grib med P. Derfor er her lidt materiale til at lave en gribe her, og et sværd, der kommer med en tilladelse. En tilladelse til at nakke alle, der kalder dig Grib med P, så længe sværdet holder. Så kære Grib, mit yndlingsmedlem på Pondus, jeg ønsker dig glædelig jul og godt nytår. De bedste hilsner, værsinger. Og så lad os smække den ned i kisten her. Der, så ser det godt ud. Så er der lige sådan 16 stykker der, gange 4. Jeg skulle til at sige 4, det er jo 7. Og så en bog. Og så naturligvis Gripslæren. Ja, den gave kunne jeg faktisk også meget godt lide. Den synes jeg var meget skæg. Og igen, tak til alle jer, der kom med en masse forslag. Der er faktisk ikke decideret nogle af de her forslag, som blev foreslået, men de har været med til at få min hjerne til at tænke over, hvordan og hvorledes, hvilke gaver det skulle have. Men nu skal vi altså videre til en gave, som bliver en lille smule svær. Det er ikke Sakkes gave, men til gengæld er det AP's gave, og jeg ved ikke helt, om det kan lade sig gøre. Ja, nu prøver vi. Nu prøver vi. Endelig lykkedes det at få den ind der. Og som I kunne se, så har han fået Creeper hovedet på. Fordi at hvis vi tager frem bogen her, som jeg har lagt det her i, som hedder, da AP fik en gave. Der kunne ikke stå gave. Så står der, kære AP, glædelig jul. Hvad giver man til manden, der har alt? Man giver ham det, han ikke har. Inden i denne pakke er en gave, som ingen andre på serveren har. Heller ikke jeg selv, når du har fået den. Så derfor skal du, AP, mit yndlingsmedlem på Pontus,
Få en glædelig jul og godt nytår med din familie. De bedste hilsner, Værsinger. Og jeg vil sige, jeg er glad for, at vi har en beacon deroppe, som giver regeneration. Fordi ellers så havde jeg været lidt på... Ja, fordi jeg havde ikke mere mad. Jeg overvejede at spise det her rotten flesh. Men det var, jeg fandt ud af, at jeg mistede ikke noget liv. Så der var ingen grund til det. Skal vi lige se til ham? Hej! Ved du, jeg håber ikke, du despawner, så bliver jeg en lille smule ked af det. Jeg overvejer lidt at give ham mit navn, bare sådan for at sikre mig, at han ikke despawner. Åh, nej. Åh, nej. Nu har han er gået hen i den ene side, så det betyder, at jeg ikke kan sætte den her blok her. Åh, han fylder for meget. Nå. Det skal jeg nok finde ud af, hvordan... Jeg får ordnet det, for jeg ordnet, vi kan altid skubbe ned med pisten. Så det er ikke noget problem. Men nu så kan han lige få lov til at skyde i ny og næ. Men nu skal vi altså i gang med det sidste med... skud mig lige en opsen. Det sidste medlem herinde på Pondus' gave, og det er den kære ko. Hvad? Nej, jeg skulle til at sige kovertis. Det er jo Saki. Den kære Saki. Hvad, har du fået dårlig mave eller sådan noget, papagøj? Ej, det er fordi, der er en pigman derinde. Jeg stod og var i gang med at skrive Sakis bog, og så lige pludselig hører jeg bare den der papegøje der. Og så tænker jeg bare, hvorfor siger... Jeg ved godt, den siger som lyde, der er i nærheden, eller dyr, eller monster, der er i nærheden. Men jeg kunne ikke lige genkende den lyd, men så lige pludselig så kommer ham her så gående. Goddag her, pigman. Velkommen til oververdenen. Jeg er i gang med at finde julegaver. Og jeg har fundet Sakis julegave. Skal du være med til den? Nej, det skal han ikke. Han er fuldstændig ligeglad med jul. Han er jo trods alt en pigman. Men jeg har skrevet Sakis bog her. Og der står Sakis 100k jul. Og så kan I måske gætte jer lidt til, hvis I følger med på Sakis YouTube-kanal, hvad den her gave kommer til at handle om. Skal vi ikke stille den op og gøre klar til den, inden det er, vi læser bogen? Fordi jeg havde en idé om, at jeg muligvis kan få lov til at gøre sådan her. Sådan der, nu fik jeg det til at stå 100. Og vi har naturligvis bogen her, som vi kan lægge lige... hvor skal vi lægge den? Skal vi lægge den i midten der? Ja, vi lægger den lige i midten der. Men vi skal først og fremmest, så skal vi i hvert fald have læst den. Og det her i, der står: kære Saki, glædelig jul. Sikke en gave at få i 2017. 100.000 subscribers. Stort tillykke og godt arbejde. Jeg ønsker dig, Saki, mit yndlingsmedlem på Pondus. Eller yndlingspondusmedlem. Glædelig jul og godt nytår. Hver diamant repræsenterer 1000 subscribers, så du kan nok gætte dig til, hvor mange der er. Blinke, blinke, smiley. Endnu en gang tillykke, de bedste hilsner, Værsinger. Og jeg kan også lige vise det her, der står 1000 subscribers på hver enkelte en af de her diamanter. Så den lægger vi bare lige der, og så, nej, det var her i midten her, vi skulle lægge den. Godt. Og så er vi faktisk færdige med at finde folks gaver, men vi er ikke helt færdige med det her landsby, eller ikke landsby, men landskab lige her. Hvor det er, alle gaverne står. Der er naturligvis muligheden for, at alle andre kan sætte deres gaver op. Jeg skal også lige have sat nogle navneskilte på, så folk kan finde deres gaver hver især. Men jeg havde en idé til det her landskab her. Vi skal have noget sne, skal vi have, og vi skal have noget white concrete powder. For først og fremmest, så skal vi have en lidt pænere indgang. Jeg kan godt lide, hvordan sneen sådan lige er bredt ud, fordi man går ind og ud, og så slæver man sneen ind og ud. Så skal vi i hvert fald have gjort... spørgsmålet, om jeg kan gøre det... Jeg tror, jeg gør det her. Og det er jo juletiden, hvor det er, at man får juleslik og julestokke. Og julestokke fik vi jo alle sammen godt, hvordan det ser ud. De ligner sådan nogle her, hvor det er, at de går op på den her måde, og så går de op i en bue. Og nu vil jeg prøve at se, om jeg kan få lov til at lave den her skrå. Jamen, jeg kan lave en til her ved siden af. Lige her var min plan, sådan set. Og hvid. Og rød. Og så skulle der selvfølgelig være en hvid ved siden af. Så har vi fået lavet en julestokkeport. Ja, det synes jeg, der er meget pænt, det der. Det ser meget pænt, det ser meget hyggeligt ud. Og så kan vi også lige lave en... Vi laver også lige en julestok her. En rød og en hvid. Og sådan der. Og så en rød. Øj, og der faldt vi så ned. Det var så ikke helt min... Altså lad os lige sætte en hvid der. Og så en rød. Sådan der. Ja, det var så ikke helt min. Det var min, den der skulle være rød. Så det fikser vi lige. Sådan der. Se, så er der en lille julestok her. Ja, det kan jeg godt lide. Og så skal vi også have... Vi skal have en til. Jeg tror faktisk, vi sætter den lige her. Hvid og rød. Og jeg har ikke nogen grund til at kigge over på den der. Hvad farve kommer nu? Og så skal vi have en rød her. Og en hvid nede under.
Sådan der. Så er der i hvert fald en her, og så tænker jeg, at vi skal have en til lige her henne. Og så samtidig så må I meget gerne nede i, hvad hedder det, kommentarfeltet endnu en gang besvare en ting, fordi at I har jo set julekalender alle sammen. Det ved jeg, det kan jeg se på mine visninger lige snart klokken den siger, hvad er det, 7:30, så smutter I alle sammen, for der skal I se julekalenderen. Det kan jeg godt forstå, at julekalender er så hyggeligt at se, især sammen med sin familie. Nu har vi fået lavet på julestokket her, og I må meget gerne skrive ned i kommentarerne, hvilken julekalender i år I synes, der har været den bedste. Har det været Snevald? Har det været Tinkers jul? Eller har det været en helt tredje? Har det været Sakis juleeventyr? Advent-eventyr? Der er også en episode ude i dag, som jeg håber, I har fået set. Det har i hvert fald været rigtig, rigtig skægt at være med. Og hvis I kan gætte, hvem det er, hvilken rolle jeg har spillet derinde, så må I da også gerne lige afsløre det nede i kommentarerne, fordi det er... Det burde være til at gætte i hvert fald. Men skal vi ikke lige fortsætte her? For der er en ting mere, som jeg godt kunne tænke mig at få bygget her i det her landskab. To ting faktisk. Og nu håber jeg lige, det kan lade sig gøre. Det kan det godt sætte, hvis det ud til. Ja. Jeg mangler en ting. White carpet. Det var simpelthen det, jeg manglede, fordi at hvis jeg skal kunne lægge sne her, så må der ikke være noget lys, fordi hvis det snart jeg lægger sneen, så bliver det smeltet væk af lyset. Jeg er ret sikker på, at det er i hvert fald sådan det. Så vidt jeg husker, så begynder det at forsvinde, fordi der er for stærkt lys. Så i stedet for at have den slags lys der, så er jeg ret sikker på, at de her white carpet med noget glowstone nedunder, de også virker. Så hver her, hvor det er, at vi har noget af det her, så sætter vi sne, så sætter vi et white carpet, og så sætter vi også nogle her rundt i hjørnerne. Sådan så langs det her. Fordi vi skal jo ned her, der spawner nogle creeper, ødelægger juletræet, ødelægger julen, ødelægger det hele. Så jeg tror ikke, der er behov her. Men nu gør vi det alligevel. Og så sætter vi en her. Der er jo i hvert fald også julelys på træet. Det hjælper jo selvfølgelig. Og det er super hyggeligt. Jeg kan nok meget godt lide, hvordan træet kom til at se ud i sidste ende. Og så er der selvfølgelig Kovars kæmpe gave her. Den fylder alt for meget. Men okay. det skal den have lov til. Det er Kovars køer. Kan vi kalde Kovars kobande. Kovars kobande. Kunne man jo næsten fristes til at kalde dem. Har vi snart... Jeg tror, vi sætter en her også. Sådan der. Så er den skjult lidt af vejen. Og så kan vi begynde at så lægge noget sne rundt omkring. Fordi at jeg vil ikke have, at der skulle være, at det var fuldstændig flat her. For jeg synes, det ville se meget pænere ud med lidt sne. Tænkte jeg. I hvert fald er der lidt ujævnheder her i landskabet. Og vi kan også lægge noget sne oven på de her. Og vi kan også lægge sne oven på de her. Men sidst, men ikke mindst, så skal vi da i hvert fald have noget sne oven på vores juletræ. Det er 100%. Det skal jo blive hvid jul. Der er ikke noget bedre end hvid jul, hvis I spørger mig. Har jeg mere sne? Jeg har masser af mere sne. Det er godt. Sådan her. Det får jeg lige gjort. Sådan. Så fik vi lagt sne og det hele. Og som I kan se, jeg tog fejl. Det er faktisk ligegyldigt, om vi bruger glowstone, så det vil stå til. Jeg tror, at sneen smelter lige opad, når det er. Men til gengæld, hvis jeg bruger faklerne, så smelter de lidt større radius. Jeg prøvede at dække hele træet til, hvor det var synligt opfra med sne. Men det blev smeltet igen her rundt omkring, som I kan se. Og det rimede, hvis I lagde mærke til det. Ej, jeg er en rigtig rimsmed i dag, hva'? Jeg er en rigtig, rigtig rimsmed. Jeg tror lige, vi skal lige have noget sne heroppe på, og så et sne her. Og her, og så lige der. Ja, så nu er der godt med sne rundt over det hele. Og lad os lige tage et overskudsblik fra. Ved I hvad, jeg tror i stedet for. Jeg har ikke så mange ender. Det her er min sidste raket. Jeg tror, jeg har glemt min raketter et eller andet mærkeligt sted. Så jeg bruger lige nogle enderpåse her i stedet for. På den gode gammeldags manier. Skal vi ikke skubbe det der skib ned? Eller det kommer jeg nok til i sidste ende. Jeg synes i hvert fald, at det er blevet rigtig, rigtig pænt, og jeg håber også, I kan lide det. Og hvis I lagde mærke til det i dag, så har der ikke været nogen dagens subscriber. For i dag, der er I alle sammen dagens subscriber. Glædelig jul og godt nytår. Der kommer også en nytårs special episode herindefra. Jeg håber, at I kommer til at glæde jer til den. Den kommer selvfølgelig lige inden nytårs aftens dag, er i hvert fald planen. Men ellers... Så håber jeg virkelig, virkelig, virkelig alle sammen får en rigtig, rigtig god og glædelig jul med en masse gaver. Her er der i hvert fald en gave fra mig til jer. Glædelig jul og godt nytår. Vi ses i næste episode. Hej hej.